Hej, jeg hedder Lars. Jeg begyndte at lave lidt film, hvor jeg kører rundt på en af de to her. Og filmer, lægger det lidt på YouTube, og det jeg filmer, det er lidt køreture herhjemme, hvor jeg kører mest på Harley'en, eller køreture som lidt længere til, det kan være Harzen, hvor jeg startede med at prøve at filme lidt med et sådan lidt billigt kamera, og det var lidt svært at styre, hvornår det filmede og hvornår det ikke filmede. Så jeg måtte investere i noget lidt bedre udstyr, og det øvede jeg så lidt med, og så har jeg lagt nogle videoer på fra Italien, hvor jeg kører rundt sammen med en af mine venner i Dolomitterne. Det har jeg så begyndt at lægge på YouTube, fordi jeg har fundet ud af, at det er bedst plads der. Så hvis det skal gemmes, så er det jo et godt sted at lære det. Der er lidt mere plads, end der er på min computer. Ducatin her, der kan jeg jo også sætte nogle tasker på. Så der er plads til lidt mere bagage på langturene. Jeg har lidt planer om til næste år, eller det er en plan, der ligger helt fast, det er at køre til Sauerland i Tyskland. Og så bliver det også til en længere tur, som ikke er helt planlagt endnu.